så kan du se, heroppe, hvis det er det første, der er rigtigt, så skulle der være 0,16 gram faststof tilbage. Hvis det er det andet, der er det rigtige, så skulle der være et andet antal gram tilbage. Og 30, så er det en tredje mulighed. Så der er 4 forskellige muligheder for, hvor meget faststof. Så kan du så se, hvor meget du faktisk har tilbage, og så må du gerne kunne ramme en af de 4 muligheder. Ja. Så jeg skal så bare kopiere mig sådan noget. Ja. Og så er det rigtigt. Ja. Jeg tror, du helt på det. Hvad er det lige, du skriver? Det er ikke noget særligt. Hvad fuck?